Zimbabwe er under udvikling til det bedre. Zimbabwe. Regeringen giver landmændene op til 50% mere for majsproduktionen end verdensmarkedsprisen. Vi har Ulla Terkelsen i landbrugsproduktionen. Hvordan går det i Zimbabwe, Ulla? Jeg står her i Zimbabwe, og ja, det blæser lidt i dag. Det havde jeg slet ikke set komme, så jeg håber, I kan høre mig derhjemme i stuerne. Ja, så jeg har fået besøg, eller jeg har fundet en landmand, som hedder Negi. Så hedder Negi. Kom og kigge, og tilbage til dig i studiet, Mette. Ja, det var så Ulla Terkelsen i Zimbabwe. Jeg tror bare, vi går videre til vejret. Jens! Ja, jeg står hernede i Zimbabwe, og ja. Okay, vi skal have et take med os. Må jeg godt begynde? Ja, I skal bare... Hvis jeg kun er frustreret. Ja. Okay. Fordi jeg tænker lidt, Lea, når vi skal skrive det der, så skal jeg kun sige nogle sure ting. Ja, men bare gør det. Der skal også være en god ting. Ja, så, og til smiler eller noget. Og Inga. Ja, Okay. Okay. ja, det var så Ulla Terkelsen i Zimbabwe. Videre til vejret. Zimbabwe er under udvikling til det bedre. Zimbabwe Media. Regeringen giver op til... I Zimbabwe. Zimbabwe. Ja. Og som I kan se, så er det ret fredeligt her til tider. Vi ser faktisk op i himlen lige nu. Der er ikke, der er ikke de store skyer. Nej. Ej, det skal nok stoppe. Nu lyder det som om jeg er en tv-vært. Ja. For det er du ikke. Nej. Du kan tage en rød tus og beskrive med ord, hvordan du har det. Yes. Vi har... Nej. Den er ikke fokuseret. Den lille luder. Fuck, den lyder. Okay, sådan der. Vend i. Okay, sådan der. Okay. Vi har Ulla Terkelsen mænd i landbrugsproduktionen. Hvordan går det med Vi har Ulla Terkelsen. Goddammit! Okay. Jeg vil bare sige det en gang. Hvordan går det i Zimbabwe, Ulla? Kan jeg ikke bare sige det? Jo. Okay. Wow. Nice. Nu skal vi have...